Jeg er ejendomsmægler i byerne Skjern og Tarm, hvor jeg har butik i begge byer. Det er to rigtig dynamiske byer, hvor vi har rigtig mange gode tilbud. Vi har et godt handelsliv, vi har gode uddannelsesmuligheder for de unge mennesker, når de kommer fra folkeskolen. Byerne er kendetegnet ved, at det er adskilt af Skjern Å-projektet, som løber igennem og som skaber en fantastisk natur ude i området. Der er højt til loftet, og det er der både i naturen, men det er der også blandt de mennesker, der bor i området. Med fire butikker beliggende forholdsvis tæt på hinanden, så har vi rigtig god mulighed for altid at finde den rigtige bolig til køberen. Jeg er selv født og opvokset i lokalområdet, og det er alle mine ansatte, de bor og færdes også i dagligdagen i lokalområdet. Så vi kender området rigtig, rigtig godt. Jeg har selv drevet en mælerbutik og solgt boliger i Skjern-Tarm-området siden 1993, og kender de fleste gader, og mange af husene har jeg solgt ind til flere gange. Jeg kan rigtig godt lide at have med mennesker at gøre. Jeg synes, det er en af de største beslutninger, mennesker tager i deres liv, det er at købe og sælge af fast bolig. Så hvis vi kan få både en køber og en sælger til at føle, at de har fået en rigtig god oplevelse hos os, og de synes, de er tilfredse med den handel her, jamen så er målet nået for os.